Står her med Ringkøbings målscore til 1-0 i dagens 5-1 sejr over Varde IF. Hans Henrik Andreasen, du scorer som sagt selv til 1-0 i en første halvleg, hvor vi virker til at være lidt under pres fra dagens værter fra Varde. Var det også sådan, I så det den? Ja, de kom med et højt pres på, synes jeg. Og vi prøver at spille os lidt ud, men kommer egentlig rimelig hurtigt ud af, at det godt kan være lidt farligt. De får nogle kontraangreb mod os, og jeg har sådan en følelse af, at vi måske selv er med til at lukke dem ind i kampen via den måde, vi spiller på. Så nogle gange var det lidt primitivt for vores side. Så det blev sådan lidt tubang nogle gange. Så på midtbanen, så løb man lidt og kiggede opad det meste af tiden. Men det var ikke nok, at vi kommer heldigvis foran i første halvleg, så det var fint for os. Ja, anden halvleg, der virker det til, at vi får noget mere styr på det, og vi får også lukket kampen relativt hurtigt og får scoret 3 mål på de her 6 minutter. Det må have været rart at stå derinde og så mærke presset blive taget sådan relativt hurtigt af en. Ja, men det var det også. Altså, det betyder rigtig meget, at man hurtigt kan få den lukket, og det viste også, at det var ikke rigtig troede på det lidt mere til sidst. Og efter de 4-0 tingene, så kan man godt se, at der ikke var ret meget modstand tilbage, og de var lidt sådan lidt modløse derinde, og vidste ikke rigtig, hvad de skulle gøre osv. Så det var en nem anden halvleg for os, efter de første 6 minutter i hvert fald. Ja, du blev også selv sparet den sidste halve time, hvor Michael Jacobsen han kommer ind i stedet for. Det må egentlig også være ret nok, at man lige får en halv time ud på bænken og kan slappe lidt af. Jamen, jeg tror også, det er mere det der med, at når vi er foran som rimelig komfortabel, jamen, så kan vi også godt bruge nogle af de spillere, som måske har brug for noget spilletid, og det er nogle af dem, der kommer ind i dag, som hvor overvejelserne ligger omkring. Fantastisk. Tillykke med. Tak.